Hej og velkommen tilbage til Kravit. I dag der skal vi lave noget, vi ikke har lavet før. Det er nemlig sådan, at Beduna hun flyttede før jul. Og i den forbindelse så gav hun os mulighed for at indrette hendes nye lejlighed men faktisk så har hun allerede tidligere lagt sin gamle lejlighed op på galleriet, som hun selv havde indrettet. Så den har jeg downloadet, og så har jeg faktisk tænkt mig, at vi skal tømme denne her lejlighed. Fordi sådan er det jo, når man flytter, så skal man have pakket det hele i flyttebilen. Men inden vi tømmer lejligheden, så skal I selvfølgelig lige have mulighed for at se jer rundt omkring i lejligheden. Så Beduna, hun viser altså lige en lille smule rundt i den gamle lejlighed. Der var en entré, som man kom ind i. Beduna var ikke specielt glad for sin gamle lejlighed. Til gengæld så havde hun rigtig, rigtig mange ting derinde, og det var det, der ligesom var udfordringen. I kan også se et meget lille badeværelse her, at de havde rigtig, rigtig mange ting, men lejligheden var ikke særlig stor. Det sidste rum, vi kommer ind i her, det er hovedrummet i lejligheden, og der har de altså haft computerrum og soveværelse i i et, samtidig med, at de også ligesom skulle have deres helt almindelige living space. I kan se, hvordan gangen den ligger derude. Og så er der et lille bitte køkken, der har virkelig ikke været meget plads derinde. Prøv lige at se her, det er lige ved vores simmer ikke engang kan stå derinde og vise os rundt. Et meget, meget lille, men fint køkken. Så øh, de har glædet sig rigtig meget til at flytte. I øvrigt så vil jeg sige, at det er altså Beduna, der klarer al flytningen. Fordi Emil, ham kunne jeg ikke finde på galleriet. Jeg har lånt Beduna fra Twin af, Twin hun har jo lavet den her Honker Games, og i forbindelse med den, så lavede hun Beduna. Så Beduna hun var selv klar af alt flytningen, så hun giver sig til at flytte alle tingene ned i flyttebilen, fordi min tanke er nemlig, at når man flytter, så får man selvfølgelig nogle nye ting. Men man er jo også nødt til at tage det gamle med. Man kan ikke bare sådan lige gå ud og sige, at nu låner vi 100.000 til møbler eller et eller andet. Så man er nødt til at bruge noget af det, man har i forvejen. Vi tager selvfølgelig ikke køkkenet og badeværelset med sådan selve grundtingene. Men skuffer og skabe og hylder og seng og pyntegenstande og blomster og planter og alt sådan noget, det tager vi med os. Vi tager heller ikke rigtig nogen af lamperne med, kun sådan dem, der hænger på væggene. Det er egentlig ofte, at man er i loftlamperne hænge, så det, det er sådan noget, man kan, der hænger. Det kan også være, at man sælger gardinerne til dem, der skal flytte ind bagefter. Sådan er der flere forskellige ting, man kan gøre, når man, når man flytter fra en lejlighed. Der er ikke nogen flyttekasser som sådan her i Sims. Vi putter bare tingene ned i den der kasse, der er nede i, i byggemenuen. Så øh, på den måde så kan de altså få alle deres med sig. Og det sidste, der bliver tømt her, det er gangen, og så skal Beduna egentlig bare have sagt farvel til denne her lejlighed, og vi skal have downloadet den nye lejlighed. Den har hun jo altså også lagt op på galleriet, sådan at øh, vi kan indrette den. Og husk, at det var altså Beduna, der havde indrettet det, vi så lige før, men nu er det altså Kreavit, der skal til at indrette. Vi skal bare lige vente på flyttebilen. Kan vide, hvornår den kommer. Og igen, det er Beduna, der gør det hele sådan der. Der kom flyttebilen, og så øh, har jeg lige taget alle tingene ud, for sådan lige at få et overblik over, hvad det egentlig er, der er. Det gør, at det bliver en lille bitte smule forvirrende at køre lidt frem og tilbage fra lejligheden og ud til de der møbler, der står ude på græsplænen. Men jeg kan jo ikke sådan, altså, jeg har jo ikke indblik i, hvilke nogle møbler beduner hun har på samme måde, som hun selv har. Så det var ligesom den måde, jeg kunne huske på, hvad vi egentlig havde at gøre med. Det første, vi gør, det er lige at indrette badeværelset. Beduna, hun har lavet en video, hvor hun fortæller om, hvordan hun har bygget den her nye lejlighed. Og i den, der fortæller hun også lidt om, hvordan de forskellige ting er placeret. Og jeg har prøvet så vidt muligt ud fra hukommelsen at gøre det, som hun egentlig har sagt i den der video. Og det vil blandt andet sige placeringen af tørretumbler, vaskemaskiner, og toilet og sådan noget. Jeg fik ikke plads til en håndvask derude. Det var virkelig et lille badeværelse. Så lige med hensyn til badeværelset, der får de ikke meget mere plads. Til gengæld, så får de meget mere plads i resten af lejligheden. Badeværelset er faktisk også så lille, at det er nærmest umuligt at komme til at indrette det, sådan at de kan se det, så jeg hænger ikke noget på væggene. Til gengæld så gør jeg noget, som jeg ikke lige tror, at Beduna og Emil de kan, men det er jo sådan i Sims, at trapperne de bliver ret brede, og så tænkte jeg, ej, vi skal da lave et eller andet rum deroppe på den der gesims deroppe. Og så havde Beduna nogle puder og sådan noget med, og det var egentlig det, der sådan startede. Det hele for mig er, at vi sådan kunne, kunne prøve at lave et eller andet deroppe. Og den måde, jeg gør det på, det er, at jeg hæver tingene. Når man skal hæve tingene, så bruger man nitallet i Sims. Man trykker simpelthen bare på 9 på tastaturet, og så kan man hæve tingene op igennem gulvet. Så I vil se, at alle de her forskellige ting, dem, dem får jeg altså op igennem gulvet på den måde. Jeg bruger også min tast lige ved siden af Backspace, hvis jeg gerne vil gøre ting mindre, og man kan bruge sit Å, hvis man gerne vil gøre ting større. Det, der er lidt svært i Sims, det er det her med at få placeret ting på hylder. Og jeg vil altså rigtig gerne have, at der skal være sådan et lille bogjørne heroppe. Og der skal man altså sidde og mingleer rigtig, rigtig meget med de der ting. Så der skal man altså virkelig have noget tålmodighed. Og så kan I se, hvordan jeg tager nogle af de øh, hylder og sådan noget, de havde i forvejen, eller det der det er jo sådan en kommode ting, de har i forvejen, og sætter ind i denne her lejlighed. Det var også sådan ligesom tanken at prøve at bruge primært de ting, de havde, men stadigvæk så vil I også se, at jeg finder rigtig, rigtig mange nye ting. Beduna har utrolig mange bøger. Hun indlæser jo også lydbøger. Jeg tror, at det fortæller op. Jeg er faktisk en lille bitte smule i tvivl. Så øh, hun har rigtig mange bøger, og dem skal vi selvfølgelig have lavet plads til i lejligheden. Og så har jeg fået snedrømme siden sidst, så derfor så prøver jeg lige nogle nye malerier, som jeg ikke rigtig har brugt før. Og det synes jeg altså også er rigtig sjovt, det her med at kunne bruge nogle nye møbler. Og så kommer vi til noget et projekt. Jeg ser rigtig mange videoer med folk, der bygger huse og sætter ting sammen af forskellige møbler i Sims. Og det ser bare så nemt ud, når de gør det. Så det tænker jeg, at det vil jeg da også prøve. Men jeg vil gerne have en afslutning på det her skab. Og der leger jeg altså meget mere at de her kommoder ind i, den her, i det her skab her. Og altså, jeg synes ikke, det bliver sådan vildt godt, og I vil også se, at jeg dækker det til med noget andet bagefter. Men jeg kunne godt tænke mig at blive bedre til det der. Jeg kan ikke lige huske, hvad hun hedder, den YouTuber, jeg plejer at se, der gør det her med at sætte forskellige møbler ind i hinanden. Det er en engelsk YouTuber. Men jeg, jeg synes bare, altså det kunne jeg godt tænke mig at blive bedre til. Og det er jo så det der skab, jeg sætter ind i nu, som de egentlig havde i forvejen. Nå, men ellers så skal det jo også bare være en ganske almindelig entré, og der skal selvfølgelig være lidt sko og lidt jakker, og lidt kommoder og sådan noget derude. Og igen det her med, at jeg bruger det, de har i forvejen. Så gør jeg godt nok det, at nogle gange så køber jeg en ekstra af det. Og det kan altså være lidt svært, hvis man flytter, at man så får et større sted, og man så egentlig tænker, ej, denne her, den kunne jeg godt tænke mig en mere af. Fordi det kan man altså ikke altid få. Men det kan jeg jo i så, <laughs> så, det gør jeg bare. Den der knagerække ting, den havde de også i forvejen. Så der er virkelig mange ting, jeg henter ud på græsplænen derude. Eller ude i flyttebilen, skal det jo forestille. Men, øh det viser jeg altså ikke hver gang, fordi det bliver noget underligt noget, det der med at klippe frem og tilbage og frem og tilbage imellem det. Jeg synes, det her med blomsterne, det er rigtig svært. Jeg ved, at Beduna, hun har rigtig, rigtig mange blomster og planter i sin bilds men om hun har det sådan i sit hushus, hus, det ved jeg faktisk ikke, men altså, jeg har sat en del planter ind her. Jeg er personligt sådan en, der ikke har planter i mit hus, fordi altså, jeg kan ikke passe dem, og jeg synes ikke, kunstige planter de sådan ser ordentligt ud. Jeg ved godt, der er mange, der bruger det, men det, det gør jeg altså ikke rigtigt. Til gengæld så sætter jeg bøger, bøger og bøger hele vejen rundt i denne her lejlighed. Sådan plejede vores lejlighed egentlig også at være. Men vi valgte at sælge alle vores bøger, da vi flyttede først i det nye år, var jeg lige ved at sige. Først i det nye år sidste år. I så også lige det her med, at jeg fik dækket denne her top med de her kommoder. Det her billede er ganske særligt for Beduna, fordi det er det, der skal forestille hendes forlovelsesbillede. Og jeg ved, at hun har lavet en V-log fra et tidspunkt, hvor de er ude og rejse hende og en mil, Og der er det altså noget med, at de får lavet det her billede her. Og hun tog det der billede til at symbolisere det i Sims. Så det får en meget central placering i lejligheden. Det kommer til at hænge, lige når man kommer ind af døren. Den her vase, den er simpelthen så fin. Jeg synes ikke, jeg har brugt den før. Jeg ved faktisk ikke, om den er fra snedrømmen af. Jeg så det ikke lige dernede. Til gengæld så bruger jeg også det her i badekar fra StrangerVille. Det gør jeg mindre. Det gør jeg rigtig, rigtig tit. Jeg synes, at det er en rigtig fin pyntegenstand, når man får gjort det mindre. Den sorte kommode der var også en, de havde i forvejen. Men øh, jeg har altså igen sat en ekstra ind, og så laver jeg sådan en lille lyskade hyggeting her. Altså, jeg ved overhovedet ikke, om jeg rammer Beduna i emil stil på nogen som helst områder, men i hvert fald så er det en lejlighed. Det vil jeg næsten kalde det, selvom det ikke er en lejlighed-lejlighed i, øh, i Sims. Det er selvfølgelig sådan en lille rækkehusagtig ting, men... Øh, jeg ved det ikke. Jeg synes at egentlig, at det er blevet rigtig, rigtig hyggeligt. Også selvom jeg måske ikke rammer deres stil. Jeg har i hvert fald lyst til at putte en simmer ind og spille i det her. Også for sådan at playtester, om det overhovedet virker. Det har jeg altså ikke gjort. Jeg har bare gået efter, at jeg gerne vil have indretningen god. Og jeg ved ikke, om de kan bruge de her ting op på trappen. Men altså, hvis de kan, så kunne det da være meget hyggeligt. Så bevæger vi os ovenpå, og ovenpå, der er det første, vi skal have lavet, det er deres soveværelse. Det mængelerede jeg altså lidt rundt på, og jeg har altså klippet noget af det ud, fordi jeg satte nogle skabe og nogle hylder og sådan nogle forskellige ting ind, som jeg havde tænkt mig skulle være derinde, og jeg tænkte til at starte med, det er kun Emil, der skal have et bord, og måske var han lidt romantisk anlagt, så fik han de der lys sat ind i stedet for en lampe, jeg ved det ikke. Altså, men så besluttede jeg mig for, at nej, alle de her hylder, dem skal dune altså have ind, fordi der var jo vidderligt ikke noget plads ud på det der badeværelse. Og så bliver vi nødt til at føre nogle af de ting, som man traditionelt vil have ind i badeværelset, ind i soveværelset i stedet for. Og Beduna havde rigtig, rigtig meget neglelak og, hvad hedder det, make-up flasker og parfume flasker og alt muligt i den gamle lejlighed. Og det tænkte jeg, at vi kunne sætte ind på de her hylder inde i soveværelset. Og derfor så rykker jeg altså det hele igen og giver hende et natbord og så videre. De skal også lige have en lille smule tøj. Jeg tænker ned under de der bogrejuler, der er der et par skabe og der kunne man også godt have tøj i. Og altså simpelthen, det er ikke særlig realistisk i forhold til alt det her med, at man skal have tøj. Alt det her make-up, alt sådan noget, ned i den der inventarkasse igen, fordi så forestiller jeg mig, at Beduna hun bare lige tager den kasse med op, og så kan hun give sig til at, at indrette det. Igen så er det altså bare noget, der tager tid, det her med at få alle de her ting op på plads på denne her hylde. Jeg ved, at man kan få sådan en rød CC-hylde. Jeg har aldrig nogensinde brugt CC i mit spil, men jeg ser mange engelske YouTubere, som bruger denne her røde hylde, som ligesom gør, at man kan skubbe hylden ind til den ting, man vil putte ting op på, og så er det altså meget, meget nemmere at få placeret dem. Fordi en ting er, at jeg skal have hævet alle de her ting ved at bruge mit nital på tastaturet igen, men jeg skal jo også ligesom have placeret dem, og der vil den gerne sådan fange hylden enten helt ud i, i den ene side, eller helt inde i bunden. Så det bliver ret svært. Der kommer lidt pynt her i soveværelset, også i forhold til nogle billeder. Og så tænkte jeg, at de har jo ikke plads til håndklæder og sådan noget ude på badeværelset, så dem satte jeg også op. Igen måtte jeg lære rigtig meget, og hvis du downloader huset, det kommer selvfølgelig op på galleriet, så ved jeg altså ikke, om man kommer til at kunne, kunne se noget om bag ved de der håndklæder. for jeg havde virkelig svært ved at få dem til at ligge, så hvis man sådan vender kameraet i en bestemt vinkel, så, så kan man sådan set se, at der er noget tom hyldeplads, de ikke rigtig har skubbet dem ind. Så bliver der lavet i det her gangareal, der laver jeg sådan en lille hyggekrog igen. Jeg tror bare, altså, jeg tror godt, de kan lide at have sådan nogle kroge, hvor de sidder og hygger. Ej, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så er der lavet sådan en lille tv-krog herude, fordi hvis Beduna, hun skal sidde inde på sit kontor, som ligger sådan lige, når man kommer op fra trappen af, så faktisk tror jeg, at jeg er kommet til at lave soveværelse inde i Nej, det er rigtig nok det, jeg har gjort. Men øh, herinde, der kan de altså også sådan sidde og hygge sig lidt. Fordi hvis Bedula, hun sidder inde og optager video og sådan noget, så kunne det jo godt være, at Emil, han ville sidde herude og se fjernsyn med trådløse høretelefoner eller noget andet på. Jeg ved det ikke. Der er også lavet sådan en lille strikkekurve, om, om Beduna, hun sådan er kreativ på den måde, det ved jeg ikke. Det, jeg ved, det er, at hun skal have sit uh, computerum, og det får hun altså herinde, og jeg har valgt ikke at bruge det skrivebord, de havde i forvejen til hende. Det får emil til gengæld nede i stuen. Han skal også have et sted, han kan spille. Og så har jeg egentlig bare sat skærme og så videre herinde. Jeg synes ikke, det der er placeringen af skærmene, det var... Altså, det gik ikke rigtigt, som jeg ville have det. De står jo ikke sådan, som jeg tænker, at de skal stå, men det er sådan, de kan stå i Sims. Så det er bare det, der er. Og så får hun også et lille tv, så hun kan se noget tv. Så får hun en lille lydmixerstudie ting herovre. Og så har jeg altså også sat den der aflytningsenhed fra Strangerville ind. Fordi jeg synes bare, det er sådan så computerteknisk ud. Og jeg tænker, at hun skal bare have en masse computergejl herinde på sit kontor. Så har jeg sat de her gardin ting op om bagved, fordi jeg tænkte, at de måske kunne fungere som sådan en lidt lyddæmpende øh, ting, ligesom æggebakker og sådan noget, så de er altså kommet op der, og så skal vi have lavet et computerhjørne til Emil, og nu er vi altså nede i stuen igen, eller vi har jo faktisk ikke rigtig været nede i stuen men det er altså hernede Emil, han får sit hjørne han har lige øh, malet det bord der, som, øh, som de havde i lejligheden før, som var mørkt, og han får lidt fotoudstyr og sådan noget, jeg ved ikke om Emil går op i foto, altså, men det gør han her og så har han en masse ting her inde under sit skrivebord. Altså, igen, nu gør jeg måske noget, siger måske noget, som slet ikke passer til Emil. Men mange af de mænd, jeg sådan har kendt i kæmpe mit liv, ikke at det er så voldsomt mange, men de har altså haft nogle virkelig, virkelig grimme ting med, som jeg overhovedet ikke havde lyst til at stille i min lejlighed. Og derfor så tænkte jeg, hvis Emil han har sådan nogle ting, og det er slet ikke sikkert, at han har sådan nogle ting, men hvis han har sådan nogle ting, så kommer de altså neden under det her skrivebord. Emil han er her jo ikke. Det er jo Duna, der indretter alt det her. Men altså, jeg er sikker på, at Emil han har haft travlt med at hænge hylder og så videre op, fordi der er rigtig, rigtig mange. Jeg ville så gerne have, at de skulle have en hjørnesofa, og jeg ved godt, at den egentlig ikke skulle være gul, for jeg har set et billede af den hjørnesofa, som Beduna har købt. Det er noget af det nye, de har købt til lejligheden. Men altså, ja, nu bliver den gul her, fordi den der sofa, den klikker godt sammen. Og så sætter jeg et par reoler her, så ligesom til at lave en afskærming ind til den der del af rummet, der er Emil, så han også kan få fred og ro. Igen, hvis Beduna hun gerne vil se noget tv, eller han en veninde på besøg, eller noget andet. Og så hænger jeg det her store ting op bag på de her reoler, sådan at man ikke rigtig kan se, at de er der. Og det er sådan et trick, man kan bruge, hvis man har en lidt mindre lejlighed, at så kan man sådan lave sådan noget med nogle tæpper og sådan noget på den måde. Det kan også bare være stofstykker eller noget andet, man sætter op bag på en reol. Men det fungerer egentlig meget godt, og så får de selvfølgelig et tv. Og så finder jeg sådan lige et par ting her, som jeg ikke i første omgang sætter ind i lejligheden, men det kommer. Og det er altså nu, jeg sådan begynder at købe ret mange ting. Jeg har brugt de fleste af de ting, som de har haft i lejligheden. Der er lidt, vi smider ud til sidst, men det er virkelig ikke meget. Langt de fleste ting har de altså fået ind i lejligheden. Men skal også lige have et hjørne herinde på Emils kontor, tænker jeg. Fordi det kunne jo være, at hun kom ned og ligesom ville snakke med ham. Og så får de lige de her lidt sjove figurer om bag ved fjernsynet. Altså, det er jo det der, når man sidder og leder i, i byggemenuen, så finder man ting. Og jeg ved ikke, den her væv her. Altså, jeg synes egentlig bare, at den var et flot stykke dekoration. Og det er igen sådan en ting, jeg aldrig rigtig har fået brugt. Jeg ved faktisk ikke engang, om simmerne, de kan væve på den. Øh, det gør jeg ikke. Altså, den er jo for den der strikkepakke, halvøje med strikketøj men jeg ved som sagt ikke, om den kan bruge. Så sætter jeg nogle billeder herop, som sådan ligesom er sådan et øh, altså sådan et kreativt projekt, der er i gang. Og igen, det ved jeg slet ikke, om de er til, men vi var altså lige hurtigt op i soveværelset og sætte det op. Og så er der den her lille beduna hyggekrog Den får jo nogle hyggelige lamper og sådan noget. Og så kan Beduna sidde der. Jeg sætter også et par guitarer der på et tidspunkt, så hun kan også komme til at spille guitar for Emil, mens han sidder og spiller wow, eller hvad han nu laver. Og så laver jeg et køkken til dem, og der havde jeg bare lyst til at bruge nogle af de der møbler fra snedrømmen. Så jeg har ingen idé om, om det overhovedet er sådan på den her måde, deres køkken ser ud. Men altså, nu, nu er det sådan, det er kommet til at se ud her. Og det, det er ikke sådan det rum, jeg har brugt mest energi på at få lavet. Jeg tænker, at de der andre rum, de sådan ligesom bor i. Dem synes jeg, det var vigtigt at få lavet lidt hyggeligt, men altså køkkenet, det, det er bare køkkenet. Der kommer lige en mikrobølgehånd, så de kan lave noget hurtigt mad, men ellers så har jeg faktisk ikke sat pyntegenstande derude. Så skal de have et spisebord, og det står i denne her, denne her lange gangagtige ting, der er imellem stuen og køkkenet. Og ja, det blev sådan et øh, glasbord. Jeg ved igen overhovedet ikke, om det er stilen. Og så får de sådan en lille ting her om, øh, her om bagved med lidt planter på igen. Altså, og det er mest det, det går ud på nu. Så laver jeg en lille hyggekrog herover, sådan øh, ud mod haven. Og der laver jeg en reol, hvor jeg igen gør det her med at sætte mange ting ind på den. Og forstørre og forminske osv. Og så videre, for at få de der ting til at stå på den. Fordi altså, det ser ikke ud af meget, når jeg viser det her, fordi videoen her, den var faktisk under 20 minutter. Men det, jeg har faktisk brugt omkring 4 timer alt i alt på at bygge og indrette den her lejlighed. Altså jeg har jo ikke bygget rækkehuset, men på at få, få indrettet det hele. Så jeg var sådan lidt, da jeg var færdig med det, og tænkte, ej ved du hvad? ja, den der have der, det, det bliver ikke nu, det må blive senere. Men jeg ved jo, at Beduna, hun glæder sig rigtig, rigtig meget til at få startet op på den her have. Og så tænkte jeg, ej, hun har altså startet lidt, så jeg gav hende den her reol, og der har jeg altså stillet alle mulige planter på. Og i min sådan fantasi, eller hvad man kalder det, så tænker jeg, at hun er begyndt at plante forskellige ting her, som hun formentlig kan få ud i haven til foråret. Så ja, det var egentlig bare sådan en lille hyggeprojekt, der kunne være derovre. Så skal der lige sættes et par enkle billeder ind, og der går jeg altså sådan lidt op i øh, nogle ret farvestrålende Malerier. Jeg starter med de her ret neutrale, men så tænker jeg, at der skal altså noget farve på, og så er det, at jeg finder de her, de her andre malerier, som, som jeg sætter op, som jeg gør virkelig farvestrålende. Altså jeg plejer aldrig at bruge de der mega farvestrålende malerier, men det har jeg altså gjort i denne her lejlighed. Jeg er meget, meget spændt på, hvad Beduna hun siger til det. Jeg ved godt, at hun for længst har vist frem de huse og sådan noget, som folk har indrettet for hende, men ja, jeg var jo lidt syg der i december, så der fik jeg altså ikke rigtig gjort noget ved det, og nu har jeg altså gjort det. Og jeg vil næsten tro, at Beduna hun kommer ind og ser videoen. Hun er faktisk rigtig, rigtig sød, så jeg kom ind og ser videoer på min kanal. Og også øh, samtidig at lægge nogle kommentarer. Der kommer lige et par tæpper sådan rundt omkring i lejligheden, for lige at skabe lidt ekstra hygge. Det synes jeg altid, det kan give sådan en, en lille god ting. Og i det hele taget, så vil jeg sige, at det her med at få sat ting på tingene på Sims, det gør bare, at ens hus det ser mere hyggelige ud. Denne her lejlighed, eller rækkehus, er det jo sådan set, kommer selvfølgelig op på galleriet under Kredit 79, og der kan du finde det, og downloade det, hvis du kunne tænke dig det. Og så rydder vi lige op for det sidste. Det var næsten alt, vi fik brugt her i lejligheden. Kan I have det rigtig, rigtig godt? Hej hej. Skulle du have lyst til at se lidt mere her på Kravit, så er der masser af gode videoer at vælge imellem. Jeg ved, at når jeg lægger noget op, som har et eller andet med Beduna at gøre, så kommer der som regel nogle nye seere ind, som ikke plejer at være her. Og hvis du kommer derindfra, jamen så er du velkommen til at tage fat i nogle af mine serier. Du kan se øh, nogle playlister her. Hej hej!